Gaming Podcast. Peace. Jo, alle sammen, det er Hamon her, og i dag så har vi endnu en gaming podcast, og den her gang, det er lidt mere chill, der har vi tankeskud. Woohoo. Yeah. og hertil, der er det jo, at nu er der ikke noget emne, nu vil vi gerne snakke om dig. Og kan du så forklare, hvem du er, og hvad for nogle type videoer du laver? Jamen, jeg er tankeskud, og jeg er en relativt lille YouTuber. Jeg er på 52 subscribers lige pt. Og jeg laver sådan nogle, altså det ligger jo lidt i navnet, tankeskudsvideoer, hvor jeg prøver at sende nogle tanker ud til folk, og ligesom prøver at få dem til at tænke over det. Men jeg laver også lidt nogle andre ting. Jeg laver kortfilm, jeg laver musiklister, og det er ikke, det er jo bare sådan sange, som jeg finder på nettet, som jeg synes, de er gode, lægger ind på en playlist, som jeg skjuler, og så laver jeg en lille introvideo, og så er der så link til listen. Og det, undskyld. Nej. Jeg vil sige mere. Nå, det var okay. Det var mere, at jeg synes, det er nemlig interessant, at du laver de type videoer, fordi det er ikke umiddelbart noget, jeg har set andre steder. Og hertil, det tænker jeg også, at hvad er det, der har inspireret dig til at lave de type videoer? Jeg tror faktisk lidt, at det ligger i, måske lidt Jens Forum, han lavede lidt noget af det. Altså, hvor han også lavede nogle tankevideoer-agtige. Men altså, helt til at starte med, den første video, jeg lavede, det var en rollespilsvideo faktisk. Hvor jeg prøvede at, jeg synes måske, der er lidt nogle fordomme imod rollespillere. Så jeg prøvede at, jeg lavede en video, der hed Rollespillere bag facaden. Der ligesom skulle vise, at vi er ikke de nørder, som I måske tror, vi er. Og så udforskede jeg sådan ligesom de tanker der med at sende nogle idéer ud til folk. Og ligesom prøve at vise dem et andet synspunkt, så tror jeg ligesom, at det var der navnet kom fra, altså tankeskud og hele konceptet med at sende idéer ud til folk og ændre folks synspunkter et eller andet sted. Ja, yeah. Jamen det er sgu da ret fedt, at du laver de type videoer. Jamen tak. Ja, det var så lidt. Men i hvert fald, jeg tænker også, nu siger du, at Jens Forum har inspireret dig og sådan noget der, men jeg tænker også, at formålet med det, med din kanal, det var vel bare at sende skud af tanker, som du snakker om. Ja. Yeah. Og altså det er den der med friheden til ligesom at tænke over tingene og bare sende nogle tanker ud, og hvis folk de endelig kommer og siger, at det der, det var måske ikke helt så godt, så siger jeg bare jo, at det er bare tankeskud. Altså det er bare en lille sjov idé, som jeg lige havde, og den må folk så tage til sig eller drop. Jamen det er sgu ret fedt. I hvert fald, jeg tænker, at den eneste YouTube, altså du er så unik, at for at være ærlig, at jeg har kun fundet en person, som lignede dig nemlig. Og det var en, der hed Palle Råbær, og han har lavet nogle andre kanaler, har vi lige snakket om, inden den her podcast blev lavet. Men der kommer link i beskrivelsen til ham også, og til dig selvfølgelig. Ja. Og hertil, der var det, at den eneste person, jeg har lagt mærke til, som prøvede på at gøre de samme ting, som du har gjort, komme med skud af tanker, lave nogle små rollespilsvideoer, lave lidt mere engagerede videoer, hvor at han ligesom prøver at tænke ud af boksen. Han lavede nogle tryllekunstvideoer og sådan noget der. Ja. Men hertil, det tænker altså nu har du sagt, du selv kender til ham, og jeg tænker i hvert fald, om der er nogle andre YouTubere, som du synes er rigtig gode at se på. Der er danske. Er danske YouTubere. Nå, er danske YouTubere. Fordi jeg sad nemlig med en i tankerne, men han snakker på dansk. Han er dansker godt nok, men han snakker bare på engelsk. Ja. Yeah. Og det er en, der hedder LaForge, mener jeg, det er. Jeg tror, det er LaForge. Og han laver sådan noget rollespilsrelateret, hvor han for eksempel kommer med quick tips. Med, hvordan kan man lave et meget basalt kostyme eller sådan nogle ting. Så kan det være at gå ned i Røde Kors eller et eller andet, find noget gammelt tøj og så bare gør et eller andet ved det. Altså sådan nogle ting. Okay. Og alt muligt sådan, det synes jeg er meget fedt, hvis sådan man inden for rollespilsgenren, så er det nogle rigtig gode videoer i hvert fald. Faktisk jeg har selv brug for sådan noget der, fordi nu er jeg selv et cosplayer, hvis du kender til det. Ja. Det er ikke fordi jeg er cosplayer, men jeg elsker at klæde mig ud som nogle figurer, som fiktive figurer, og jeg har altid haft brug for et eller andet måde, hvorpå jeg kunne gå hen til en genbrugsbutik og så ligesom sige, har I noget af det her,
som kunne bruges til min kostyme. Så den der dude der, lap dude den der herinde, jeg tror faktisk, at det vil være en god idé, at jeg linker til komme ud. Jeg linker Hva? Til den. Vi ja, linker til den. Ja, sikkert. Alle dem, vi snakker om, dem lægger vi selvfølgelig nede i beskrivelsen. Så forhåbentlig kan folk se dem noget mere. Ja, totalt. Men er der andre danske YouTuber, du tænker på, du kunne anbefale at se? Så kan jeg nærmest lige ind i min liste her. Fordi at, altså, der er jo også noget som Robin Kaya, altså ham ser jeg også lidt. Fordi at han har lavet nogen, hvor han snakker lidt om programmering nogle gange. Det synes jeg er faktisk et rigtig interessant emne. Men jeg synes måske ikke, han kommer helt så meget i dybden med det. Og det er sådan lidt øv-agtigt. Men når du siger det, så er der faktisk et YouTube, eller undskyld, en YouTube-kanal, som hedder Nem Programmering. Nemprogrammering.dk. Okay. Navnet lyder, så er det, at de laver programmeringsvideoer. De har også en hjemmeside, altså du kan tjekke dem ud, hvor du lærer programmering lige fra PHP, CSS, HTML, C#, Java, alt muligt. Ja. Så hvis du er interesseret, eller hvis nogen af jer derude er interesseret i programmering, jamen så er det, at nem programmering kan helt klart anbefale, at man kigger på. Ja. Nice. Yeah. Så lærte jeg også nogle nye kanaler i dag. Ja, det er også det, der er formålet med den her podcast. At forhåbentlig, at folk de kender til nogle nye kanaler, som de kan tjekke ud. Totalt. Hertil, der er det en anden ting. Det var, at om der var andre engelske YouTuber, som du kunne være interesseret, eller som du kan anbefale, at folk ser. Jamen, der er jo sådan noget, som... altså, alle kender Vsauce i hvert fald. Ja. Den er rimelig god. Men så er der også en, der hedder Idea Channel, som jeg også har lavet lidt reklame for på min kanal. Eller... laver henvisninger til i hvert fald. Og det er også sådan lidt i den samme genre som mig måske. Jeg tror også lidt, de har inspireret mig på nogle punkter. Hvor han konfronterer for eksempel copyrights med at sige, at han lavede vist en, hvor det var den nye Lego-film. At den faktisk var imod copyrights, hvis man sådan kigger på den, eller prøver at analysere den. Og så går de jo virkelig i dybden med det og alt sådan noget der. Og de kommer med nogle rigtig gode punkter faktisk. Og interessante tanker. Okay, fedt nok. Ja. Ham vil jeg også lige linke ned i beskrivelsen. Eller dem, du lige har nævnt, vil komme ned i beskrivelsen. Ja. Og det er sgu da ret fedt. Fordi at det, jeg savner personligt, det er netop sådan nogle lidt unikke kanaler. Jeg synes, en af dine kanaler, eller din kanal, den er ekstremt unik i forhold til det danske community. For der har vi brug for sådan nogle lidt mere tankeskudsvideoer. Det kan godt være Jens Forum, at han har lavet de typer videoer der. Men, nu er han gået lidt ved at væk fra det faktisk, synes jeg. Ja, okay. Han er, altså Jens Forum er gået væk fra at lave de her tankeskudsvideoer. Han er måske begyndt at blive lidt mere ligesom... jeg kan sgu ikke huske, hvad den engelske hedder. Men han er gået mere over til de der listevideoer. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det. Han har lavet de der fem ting, du skal gøre, eller sådan noget der. Nå, på den måde. Ja. Ja, så det synes jeg måske er lidt ærgerligt. Ja. Fordi der var virkelig nogen, som jeg synes var gode. Altså, den der mening med livet, den synes jeg faktisk var rigtig god. Fordi han kom med også med nogle rigtig gode synspunkter og sådan noget der. Han kunne måske godt have gået lidt mere filosofisk, men det er lidt måske også nogle gange som om, at han frygter at gå alt for filosofisk, fordi han er måske bange for at tabe nogle af sine seere. Jamen, det tror jeg også. Ikke forstår ham. Ja, det tror jeg også, det er det, der er problemet. Men altså, det er, jo, det er jo sådan, han gør det, og det er jo fair nok, altså. Nå ja, selvfølgelig, altså, der må være en grund til, at han gør det på den måde, for nu kender jeg Jens, ikke personligt, men jeg har set ham før og snakket med ham og sådan noget. Ja. Og der synes jeg også, at det var, altså personligt er jeg helt enig med dig, jeg kan godt lide de der tankeskudsvideoer, de der filosofiske videoer personligt, men jeg tror også, problemet er, at jeg kan forstå, at Jens vil have svært ved at få sin, hvad det hedder, audience, sin seere til at se videoerne omkring sådan noget filosofisk noget, fordi det giver ikke mening, men den måde han gør det på, hvor at han tager for eksempel og læser en bog, af de der børnebøger der, og så står han og snakker sådan mærkeligt om den og sådan noget, det synes jeg nemlig er interessant, og det er også unikt, det er også noget jeg savner fra Jens Form, og jeg regner også med at han gør det, han laver flere videoer af dem i hvert fald. Det kan være han hører den her og måske lytter til det. Ja, Jens, please lav det. Gør det, Jens, gør det. Gør det, we trust in you. Men i hvert fald, det er ret fedt at se, at du kan lide de kanaler der. Og selvfølgelig, alle dem, vi snakker om, det vil komme ned i beskrivelsen. Det har jeg altså sagt før, men jeg vil bare mine folk om det. Ja, selv.
Men altså, der er jo så mange, altså jeg kan jo nærmest ikke nå at læse eller at nævne dem alle sammen. Altså du kunne jo lave video med det. Ja, det kunne jeg selvfølgelig. Altså lave sådan en top 10 over YouTuber, jeg anbefaler. Danske ja. YouTuber, jeg anbefaler. Lad os noget i den stil. Det kunne men, du lave. Men jeg har jo også lavet lidt reklame sådan imellem. Altså for eksempel til en, der hedder Kort Sagt, som jeg også har lavet lidt. Jeg ved ikke, om du kender TED. TED Talks eller? Ja, lige præcis. Ja. Det er faktisk den danske version af TED Talks. Altså kort sagt. Ja. Og det, det er også mega fedt. Altså, okay. Jeg kan godt lide de der sådan informative kanaler også, som virkelig lærer folk nogle ting. Og... Men jeg tænker også, du regner du med, at børn de ser din kanal, så altså ser din videoer? Ja, så. Altså, nogle af mine subscribers, det er nogle yngre folk. Ja, fordi jeg kunne forestille mig, at vi har jo snakket om til den tidligere Tech Gaming podcast, det, at folk de søger efter underholdning, de søger ikke efter information, som ligesom du gør. Ja. Så jeg kunne forestille mig, at der er nogen, eller rigtig mange faktisk, som bliver efterladt, altså, eller holder sig ude af dine videoer, fordi at de tænker, jamen det er jo ikke underholdning, du står bare der og snakker omkring filosofi, det er hvem gider høre på det, agtigt. Men altså, jeg synes så stadigvæk, at det er godt at have sådan en adspredelse af det her type videoer her. Jeg forventer, og jeg synes det er synd, at du ikke bliver så populær, men jeg tror heller ikke, man skal forvente, at du bliver populær, på grund af, at den hoved... målgruppe, der er på YouTube, det er børn og unge, som gerne vil se noget underholdning. Ja, men til det, der tænker jeg faktisk også lidt, at YouTube, det er måske lidt ligesom et barn, der ligesom er ved at vokse op. Jeg tror faktisk, at det danske YouTube-community, det kunne godt udvikle sig. Altså lige nu, der kan det godt være, at vi er i den der med, vi vil gerne have underholdning. Men med tiden, der tror jeg faktisk også, det kunne ske, at så bliver folk træt af det, og så gider de ikke rigtig det mere, så vil de måske have noget nyt, og der kunne det jo sagtens være, at sådan nogen som os andre, altså nogen, der prøver at informere folk, vi bliver lidt mere populære. Altså man kan jo se sådan noget som Robin Kaya, han laver jo også de der debatvideoer nu her. Ja. Sådan, så jeg tror måske, at det kunne ske, at der lige pludselig sker sådan en vending, og at folk de bare vender 150 grader, eller... Ja, nej, 180 grader. Ja. Det er den matematik der, det går sgu ikke, eller geometri. Men altså, at der sker en ændring lige pludselig, og så vil vi måske have noget andet end bare underholdning. Ja. Eller fordi måske det være, at vi laver en blanding af underholdning og informative videoer. Altså, men det er også svært, synes jeg. Ja. Altså, en ting jeg plejer at gøre, det er, at jeg har lavet en anden kanal, som hedder Studenternes Vlog. Ja. Og det er ikke, fordi jeg reklamerer mig selv, men min pointe er mere, at i de videoer der er det, jeg informerer omkring mig selv, og uddannelsen jeg er til, og hvad man skal gøre for at komme igennem uddannelsen, hvad skal man gøre for at lære noget mere, og sådan noget. Mm. Og en ting, jeg har haft i tankerne om den kanal, der er Studenternes Vlog, det var, at jeg ville lave nogle informative videoer, omkring hvordan man lærer. Altså hvordan lærer du bedst? Hvad for nogle teknikker findes der? Det kan godt være at vi har lært det i folkeskolen, men og i gymnasiet måske. Men problemet er mere, at der er ikke nogen der bruger det ordentligt. Altså det er et virkelig fedt værktøj. Og der synes jeg at sådan noget som den her, hvad hedder det, de her læringsstile der findes på dansk, de med for eksempel når man skal høre musik samtidig med at man læser, og at man, en ting jeg faktisk gjorde, det var at rappe samtidig med at læse en tekst. Altså sådan en faglig bog læste jeg i, mens jeg rappede, og det kan godt være, at det lyder underligt, men det gjorde sådan, at måske man blev bedre til at lære på den måde, og læse bogen generelt. Mm. Og, men jo, derfor nogle tanker, jeg har gjort mig, altså, og derfor synes jeg også, at nogle folk, de burde gå i gang med at lave nogle mere informative videoer, sådan man kan bruge det til noget. Mm. Fordi at jeg har lagt mærke til, at mange folk, de laver de her underholdningsvideoer, men man tænker jo, hvad skal jeg bruge det til? Jeg vil gerne have nogle videoer, hvor jeg siger, okay, jeg kan faktisk godt bruge det her. En ting, som jeg også synes, vi mangler, det er lifehacks. Og det lyder måske dumt at lave de typer lifehacks her, men jeg vil gerne have haft set nogle lifehacks, hvor at man kommer til at bruge det senere hen. Mm. Altså, hvad er den bedste måde, hvorpå man kan gøre et eller andet? Altså, nu er det dårligt faktisk, til at finde på sådan noget. Noget, jeg faktisk også godt kunne tænke mig, det var, at sådan nogen, der for eksempel er inden for
programmering, eller som arbejder med Linux, for eksempel. Altså sådan Linux-systemer. Lav du for fanden nogle danske videoer, der viser, hvordan installerer du Linux på din computer? Hvad skal du gøre, hvis det her og det her, det ikke virker? Og sådan nogle ting der. Altså prøv da, brug YouTube til at sprede ligesom Linux-communityet lidt mere, sådan så at måske ungdommen også får lært det her gøjl eller noget. Jamen altså, jeg har set nogle videoer om, hvordan man installerer Linux faktisk. Og, på dansk? Ja, det tror jeg. Jeg er næsten sikker på det, fordi der er også en kanal, som er dedikeret til Linux på dansk. Jeg kan lige linke den til dig senere. Det er ikke et eller andet med sådan K, et eller andet, halløj. Jeg kan huske det, for at være ærlig, det er længe siden. Ja. Men jeg kan godt give dig ret, at det var fedt at se nogle kanaler, hvor man gjorde de her ting. Faktisk, i mine tidligere videoer, altså dengang jeg lavede den her kanal, det var faktisk formålet, det var at lave nogle tutorials på, hvordan man hvordan man gjorde forskellige ting, altså på computeren. Altså, hvordan man lavede man en hjemmeside, lavede man undertekster til en video, osv. osv. Og jeg tror, problemet her, det er, at der ikke er den rigtige, målgruppe af folk, der gerne vil se de type videoer. Altså, jeg kan huske den gang, hvor jeg lavede slide 2 videoer versus tutorial videoer, og der var det altså slide 2, der var hittet fuldstændig på dansk. Og jeg tror bare, problemet her, det er, at folk, de tænker, jamen jeg får ikke nok seere på det her, jeg synes det er kedeligt at lave de her videoer, når jeg ikke får seere, altså, hvorfor så lave tutorial videoer? Det kan godt være, at du bliver en af de seere der, men stadigvæk, altså, folk tænker jo på, at kan det her bruges til noget til folk, altså. Sådan havde jeg det, da jeg lavede Studenternes Vlog-kanal. Der tænkte jeg, jamen er der overhovedet nogen, der bruger det her til noget? Og det viser sig faktisk, at det var der meget få af, men det var også fordi, at jeg mødte dem direkte og sagde, at hey, eller de sagde til mig faktisk, hey, er det ikke dig, der har lavet de der videoer der? Og jeg sagde, jo. Og så var det den måde, de kunne bruge det til noget. Og jeg tror, at det er netop det, der gør, at folk, de bliver, ikke motiveret nok til at lave de videoer. Men altså, jeg vil med glæde have, at flere folk lavede de videoer der. Ja, men det ligger nok også i, at de laver måske ikke, altså, det der informative video, det er nok også noget, som de lidt ældre måske er mere interesseret i. Ja. Men problemet er også, at i takt med, at du også bliver ældre, så lærer du også mere, for eksempel engelsk. Og så søger du på det engelske i stedet for det danske, fordi du regner ikke med, at der er nogen i det danske, der laver det. Ja, netop. Så altså, det er nok også der, hunden den lidt ligger begravet af at. Ja. Og det giver også god mening, altså hvorfor fanden høre på en som mig eller dig snakke omkring, hvordan man installerer Linux, når man i virkeligheden kunne høre en engelsk person installere Linux, og man kan jo godt forstå engelsk, så hvorfor skulle man se vores video, altså. Men jeg tror også, altså i virkeligheden, så er det også, at det er måske lidt off-topic nu, men, men det kommer til at ende med, altså der er nogle skoler, der er nogle voksne personer, som gå hen til børnene, altså lave nogle live arrangementer for børn til at kunne lære Linux, til at kunne programmere og sådan noget. Det har jeg selv set. Men det er ikke fordi, at man skal forvente, at det kommer på YouTube, jo. Nej. Så det kunne jeg tror, det godt. Måde, det kunne det. Det kunne det godt, ja. Men der er tvivler på, at det børnene eller de voksne tænker, jeg vil gerne lægge det ud på YouTube. Ja. Så selvfølgelig er det synd, fordi at jeg synes, at sådan nogle begivenheder skulle spredes noget mere ud. Men altså, det tvivler bare på, at det kommer til at gøres. Medmindre der kommer nogen som mig eller dig, som finder ud af, at der findes sådan noget her i virkeligheden, og siger, jeg vil gerne lige være med til det der optaget, fordi så kan folk vide mere om det. Ja, vi bliver nødt til at stå ude i siden og sige, hey, kom og kig for helvede, se det jamen, her. Jamen, du har helt ret, og jeg tror også netop det der, det gør, måske at det bliver mere populære. Ja. Men ja, okay, for at komme tilbage til samtalen omkring det her, om dig og sådan noget, så jeg vil gerne høre omkring, hvad dine yndlingsspil er. Ja, altså, nu spiller jeg jo ikke rigtig så meget, men altså, jeg ser videoer på ligesom YouTube, og nogle af dem, de er rigtig interessante, fordi de har ligesom nogle fede budskaber, eller nogle sjove tanker, nok fordi det ligger jo også lidt op af min kanal, sådan tankeskud-agtigt, sådan. Der er de her sjove tanker. For eksempel Bioshock Infinite med helt de... Nej, det bliver spoiler.
Jeg må ikke sige det. Jeg vil faktisk passe på med at spoil, ja, det vil sige. Men helt i slutningen, der blander de nærmest noget, faktisk noget virkelig svær fysik ind i det, der hedder kvantemekanik, hvor at, der er ligesom sådan noget, hvad fanden er det nu, den hedder? Der er sådan en mange verdens teori, hvor man ligesom siger, at der eksisterer flere hundrede millioner verdener side om side med os, men vi kan ikke se det, fordi vi bor i den her verden, agtigt. Og det bliver ligesom blandet ind i slutningen på sådan en virkelig fucked måde, hvor man bare sidder, holy crap! Ja. Men altså, jeg har jo ikke spillet det selv, men jeg så det der walkthrough, og bare da de kom til det der tidspunkt i spillet, eller videoen, så var det bare, holy fuck! Jesus Christ! Yeah. Oh my god! Men faktisk, en ting, jeg også kunne være interesseret i, det er faktisk, at folk lavede teorivideoer så. Det vil jeg gerne se dig gøre, faktisk. Det var sjovt. Det kan godt være, at det er måske lidt biased i forhold til, at du måske ikke har spillet spillene. Men det var fedt at se nogle folk lave nogle teorivideoer så. Sådan ligesom game theory, eller hvad? Yes, sir. Okay, yeah. You read my mind, yeah. Men jo. Det har jeg faktisk også lavet en video om. Eller jeg har måske lige nævnt det kort af, at lav dig for fanden. Gør ligesom Game Theory, han gør. Lav en dansk version. Ja. Men jo, altså Bioshock, det var interessant. Ja, det kan jeg godt se, du kan lide det spil der. Er der andre, du tænker på? Hvad var der også? Der var en... Eller du kan også tænke på genre, måske. Jeg kan godt lide sådan noget lidt sådan cyberpunk. Hvad er det nu, den hedder? Og hvad nu den hedder, det der med ham der cyborgen, ham der Jensen. Hvad nu den hedder? Jensen? What? Han har metalhånd. Han kan også gøre sig selv usynlig. Hvad fuck er det nu, det spil hedder? Altså, er det en shooter? Er det, hvad er det? Det er et shooter. Stealth? Det er det Metal Gear? Hvad? Er det Metal Gear? Nej, det er ikke Metal Gear. Jamen, Jensen... Der bliver også blandt lidt Illuminati-teorier ind i det. What? På et tidspunkt. Nu vil jeg gerne prøve det. Nej, jeg kan simpelthen... Human Revolution, et eller andet. Nu kan jeg godt... Okay, det googler vi lige. Ja, Deus Ex. Ja, tak. Ja, Deus Ex. Deus Ex. Human Revolution, ja. Det synes jeg også bare... Ja, Deus Ex, Human Revolution. Ja, ja, yes. Og der er sikkert, altså nu er jeg jo igen heller ikke spillet, og der er sikkert også nogen, der vil sige, at gameplayet er fucking lort, eller sådan noget der. Men jeg synes, den fremtid, de ligesom viser, med at hvis du kan få sådan nogle augments, altså at du kan få en jernhånd, eller en robothånd, og gøre dig selv stærkere, og sådan nogle ting der, det er jo mega sindssygt, hvis vi kunne komme, hvis det sker, og det tror jeg, det gør på et eller andet tidspunkt, at vi ligesom udvikler os selv, så det er ikke længere evolution, men os, der styrer vores egen evolution, noget sådan, kind of. Det er jo bare mindblown. Nå, okay, det er faktisk interessant tanker at have de type spil der, fordi at umiddelbart så kender jeg ikke til så mange spil, som har den der, den her emne, eller hvad man skal kalde tema. Fordi nej. At jeg plejer faktisk godt kunne lide sådan noget af cyberpunk noget, men det er ikke fordi jeg har set spil som, eller så mange spil som har cyberpunk i sig. Altså udover selvfølgelig Bioshock 1, der ja. Var der noget og Human Deus Ex Human Revolution. Ja. Jeg kan bare ikke komme i tanke om nogle andre cyberpunk spil. Der er vist også et der hedder, jeg tror det hedder System Shock. Eller jeg ved ikke om det kan klassificeres så meget. Det er også old school. Det er også old school. Ja. Faktisk, der er også en anden spil. Det er ikke så meget cyberpunk-agtigt, men det er det der robot noget, og der er ikke så meget handling i det. Men det er den nyeste spil, jeg har lagt op på kanalen. Det så jeg godt. Den der... hvor langt er du nået i det egentlig? Hvad er historien bag det shit? Jamen, der er ikke nogen historie, umiddelbart. No. Umiddelbart. Og jo, der er også Portal 2 selvfølgelig. Nå ja. Men stadigvæk, altså... Er det ikke lidt mere sci-fi? Hvad for en? Portal. Jo, det er også lidt mere sci-fi, men der er også... Ja, det er rigtig nok true. Det er lidt mere sci-fi. Men på den anden side, der er jo også sådan set en robot, der undertrykker spilleren. Ja.
Men en ting, altså... Jeg kan huske, hvad det hedder. Fucking jo. Det skulle man næsten lave en video om. Er Portal sci-fi eller cyberpunk? Ja, det kunne man godt, ja. Og så bare... Nå, du er Hades. Med argumenterne. Hades, ja. Men altså, Hades, det er et meget interessant spil. Det er cyberpunk, fordi at det er en robotpige. Man ved ikke helt om, hvad hun er, men... Altså, det er et interessant spil. Og der er ikke sådan en sted handling, men man kunne sammenligne det, som jeg snakker om før, også i videoen. Altså i den der Heidi-video der. At det er en form for portal slash parkour spil. Fordi der er ikke så meget handling i det, umiddelbart. Jeg har kun spillet op til den der del 1 der. Yeah. Og ja, jeg kan ikke helt se, hvad meningen med video eller med spillet skulle være, udover at det er sådan en... dame, som der ser godt ud og sådan noget der i forhold til... Vil du vide, hvorfor det spil blev lavet? Hvorfor? Udelukkende Rule 34. Ja, jamen, altså, det er rigtigt. Det skal vi så sige til folk, at det ikke skal søge på, men... Ja. Men til, altså, til alle børn, der sidder og ser det her, lad være med at søge på det. Det er over 18 år i hvert fald, bare så I ved det. Eller sørg for, at jeres forældre eller søstre, de er væk, hvis I ikke søger efter det. Jeg vil ikke have ansvaret for det. Nej. Vi men, har ikke sagt noget, vel? Nej. Men i hvert fald, det er en... altså, jo, det er kun på grund af det, umiddelbart, vil man tro. Og det var også det, jeg prøvede på at ikke at gøre på videoen, men det er, jeg prøvede på at finde ud af, hvad det egentlig er, videoen handler om, udover at... Eller undskyld, spillet handler om, udover det der. Ja. Det kunne være, der var noget, der var bag det, faktisk. Ja. Men ellers kender jeg ikke til andre cyberpunk-spil. Mm. Det er faktisk sjovt at søge på det. Det er faktisk sjældent, jeg har set nogle cyberpunk-spil, udover for eksempel StarCraft, for eksempel. Ja. Men det er, sådan, det er ikke så meget historie som sådan. Altså. Ah, der er rimelig meget lore i StarCraft. Nå ja, men det er ikke fordi, at... Okay, det er godt, det var, at jeg ikke har spillet det så meget. Og jo, der skulle da Mass Effect, for fanden. Mass Effect. Jo. Og så er der også, hvad hedder det nu, Halo. Men Mass Effect, er det ikke stadigvæk mere sci-fi end, end cyberpunk? Jo, det er rigtigt. Ja, jeg prøver at blande det sammen for meget. Det er rigtigt. Du har ret. Jeg tror, du har ret. Cyberpunk. Altså, ja. Nu vi snakker cyberpunk. Der er faktisk et spil, der hedder cyberpunk, men det skulle først udkomme... Hvornår fanden var det overhovedet, det skulle udkomme? Det kan jeg ikke engang huske. Men ja. Det var vist... Der vil komme et cyberpunk-spil, hvor det er sådan noget med, at... altså sådan coveret af det. Det er sådan en nærmest en robot luder, måske lidt letklædt kvinde, men hun har ligesom de her knive stikkende ud af hænderne. Okay. Det er mega weird. What the fuck? Jeg ved ikke, hvad spillet kommer til at handle om, men... det lyder virkelig underligt. Også awesome samtidig. Ja. Men det er sgu ret sjovt. Jeg har aldrig hørt nogle folk tænke, cyberpunk, det skal være med at spille af. Så. Det er ret interessant, det der, du nævner. Altså, jeg vil gerne prøve at se flere cyberpunk-spil efter den her. Mm. Og noget, jeg også synes er interessant, det er... nu er vi også lidt inde på den der... nu er vi også inde på den der samtale om spil. Så jeg tror, det var... Og jeg kan ikke huske, hvem det var, der lavede det. Men de lavede en video, hvor de spurgte, hvad er et spil? Hvad er et spil i det hele taget? Yeah. Og der kom de med forskellige eksempler, altså for eksempel nu med, hvor det ikke som sådan rigtig var et spil, det var faktisk bare en virtuel oplevelse, sagde de så, fordi at der var noget med nogle forskellige ting, der skulle være opfyldt, nogle krav, der skulle være opfyldt, for at man kunne klassificere det som et spil, ellers så var det ikke et spil. Det giver også god mening, ja. Ja, for eksempel at der skulle være en udfordring, om det så var en... Du ved, en puzzle, eller om der var en modstander, man skulle besejre, eller noget i den stil. Og hvis der ikke var det, så var det ikke et spil. Mm. Og det, ja. Det var interessant i hvert fald, synes jeg. Jeg har også lige lagt mærke til, at Dishonored... Jeg faktisk så, at jeg googlede efter det der Human Revolution DSX. Ja. Og så var det, at der stod relaterede søgninger. Det var System Shock, som du selv sagde. Ja. Dishonored. Og så det sjoveste, så kommer der NBA 2K17. What? Et basketballspil, og jeg tænker nu lidt... Nu må det fandme stoppe. Jamen, det er det, jeg tænker. Men jo, Dishonored, det er et cyberpunk. Det er 100% på, det er et cyberpunk-spil. Er det ikke fordi steampunk? Okay, jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke finde ud af, hvad cyberpunk betyder mere. Cyberpunk, det er...
Når jeg hører ordet cyberpunk, så tænker jeg sådan lidt i stil med The Matrix, hvor det er noget med computer, men du skal også have den der, du skal også have noget punk ind over, du skal have den der ligesom modstand. Ja. Det er sådan den der, du er den, for det meste når du spiller i cyberpunk-genren, så er du den underdog. Ja. Så er du underdoggen, der ligesom prøver at løse problemet. Og ja. Der kan være sammensværgelser og konspirationsteorier og alt sådan nogle ting ind over. Mm-hmm. Jeg tænker cyberpunk, det er sådan noget som, jamen, jeg tror faktisk, eller jeg ville have klassificeret cyberpunk som halv, hvad det hedder, halv mekanisk, halv real life agtig noget. Ja. Altså sådan, eller rettere sagt, halv mekanisk, halv real life i en forhistorisk tid. Altså hvis man, altså den der, hvordan skal man sige det? Altså man kunne forestille sig sådan noget som forhistorisk fremtidsudsigt, eller hvis du kan se min pointe. Nå, du mener altså sådan noget som damplokomotiv, eller hvad? Ja, sådan noget, ikke også? Men så er du over i steampunk-genren. Ja, netop. Sådan, det ville jeg have sagt, det var steampunk. Ja. Nå nej, undskyld, hvad er det? Cyberpunk. Jeg kan ikke finde ud af det mere, det er rent nok, jeg ved ikke, hvad jeg tænker mere. Men jamen, jeg tænker mere sådan mere i forhold til, før i tiden jo, der havde man jo fremtidsudsigter på, hvordan forskellige ting så ud. Mm. Det er sådan, jeg tænker, det er cyberpunk. Men det er det så nok ikke, fordi at cyberpunk er noget, som du selv siger, Matrix. Ja. Matrix. Det er mere, cyberpunk, det er mere med computer, hvorimod steampunk, det er sådan noget med, ja, damplokomotiver og sådan noget der. Ja. Jeg ved ikke, altså jeg er en idiot lige nu, men jo, det er rigtigt. Nej, ved du hvad, det skal du ikke være ked over, fordi inden for det der punk-genren, det er også noget, jeg først lige har fundet ud af for tiden. Det er, at der er sindssygt mange af de der punk-genre. Der er biopunk, der er, hvad fanden var det, dieselpunk, der er, og så var der alle mulige andre mega weird, jeg aldrig nogensinde har hørt om, ikke også? Det er så fedt. Jamen, det er en helt ny verden, der er åbnet for mig lige nu. Ja. Fordi jeg savner virkelig sådan nogle spil nu. Jeg vil gerne se flere cyberpunk-spil. Ja. Fordi ja, det er rigtigt nok, altså i virkeligheden, så har det jo kun været, hvad hedder det, sci-fi, eller, hvad det hedder, eller hvad det hedder, steampunk-spil måske også, har der været. Men der har ikke været cyberpunk-spil, udover for eksempel sådan noget som Deus Ex. Nej, det er ikke engang, jeg ved ikke, jo, det er det jo. Deus Ex er cyberpunk, fordi det er sådan lidt mere dyster i det jo. Ja. Og Matrix er der også været et spil af. Ja. Men det er ret sjovt at tænke over det faktisk. Jeg tror, det er ret sjovt, hvor meget de ligner op af hinanden, og så tager man så meget fejl. Mm. Nej, men altså, det er ret interessant det der faktisk. Jamen, det er da godt, at jeg gav dig et tankeskud. Yeah! Yeah! Nice. Jamen, det er faktisk, det har virkelig været sådan en øjenåbner for mig det her. Det er dejligt. Jeg håber også, at folk, der lytter med nu, det har været en øjenåbner for mig, og jeg bare ikke har taget mig som en idiot. Med at, jamen selvfølgelig er Paul 2 så meget cyberpunk. Altså, det jeg tror, det sker for os alle sammen, at vi tror nogle ting, og prøver at holde fast i det, men så går det ligesom lige så stille op for os, at kæft, jeg har været rimelig dum lige der. Men, det føler jeg virkelig, jeg har været, fordi at jeg kommer med sådan nogle mærkelige forestilling om, hvad cyberpunk er. Det, jo, vi har alle sammen været ude for den før, altså. Hmm. Det skal du sgu ikke være ked af. Nej, men i hvert fald, nu har jeg i hvert fald lært det. Det skal jeg nok huske til næste gang. Og nu vil jeg også gerne søge på nogle cyberpunk-spil. Ja. Efter det her. Men ellers så vil jeg sige, hvis du ikke har noget andet at snakke om eller at sige, så vil jeg sige tak af. Tak af i hvert fald. Eller et emne, vi kan snakke om. Jeg synes, vi har været inden, og vi har været rimelig godt over det hele, sådan rent faktisk. Yeah. Måske bare som en sidste ting er, at jeg tror virkelig, at der kommer noget mere undervisningsrelateret materiale. Det kunne jeg også godt forestille mig. Ja, på til YouTube, ikke? Ja, eller på YouTube. Ja, eller bare at vi, ja, og at vi måske gør folk lidt mere opmærksomme på, at der er de her forskellige ting. De her ressourcer nærmest, vi har adgang til. Mm. Jeg ved ikke, om du kender, hvad fanden er det? Code Academy. Code Academy. Ja. Yeah. Altså sådan nogle ting, altså det kunne man jo godt have mere af, og måske også se på YouTube. Men det er også det, jeg snakker om, at nemprogrammering.dk, ja, det er en af dem. Der må jeg prøve at tjekke ud. Men derudover,
når nu du nævner sådan noget som læringsvideoer, så er der faktisk også en video, der hedder, eller undskyld, en hjemmeside og kanal, der hedder frividen.dk. Fordi at den her eller de her videoer, de er specificeret, eller klassificeret, eller undskyld, specificeret til dem, som er i gymnasiet. Der er matematik, der er fysik, det, og der er også engelsk, mener jeg, og nogle andre fag, og biologi også, mener jeg. Not nice. Og de laver videoer med dem fra C til A niveau. Der er ikke alle emner, men der er rigtig mange emner omkring det. Og der kommer med eksperimenter, de kommer omkring bag teorierne, og det er lærere faktisk, som laver de videoer der. Og det er ikke, de tager ikke over en halv time faktisk. Det er 20 minutter og 10 minutter videoer. Og nice. De forklarer, hvordan differentialkoefficienter fungerer, hvordan hvordan man finder hastigheden over en bestemt tid, og jeg ved ikke hvad, altså. Og de forklarer det meget nemt faktisk. Men en ting jeg har lagt mærke til, det er netop statistik, som rigtig mange har haft svært ved, men de forklarer det perfekt, hvordan de gør os. Ja. Men det kan jeg kun anbefale alle at se. Men er det sådan meget akademisk? Altså sådan, Nej, det er ikke akademisk som sådan, nej, men nej, det er stadigvæk på, hvad det hedder, gymnasieniveau. Altså de forklarer det til gymnasieelever, de siger, jamen det er sådan her det fungerer på gymnasiet, det er sådan her vi skal lære det. Ja. Så man kan sagtens bruge det hjemmeside der til at lære så meget mere omkring de forskellige emner der er i, hvad det hedder, er i gymnasiet. Ja. Så det er også noget jeg kan anbefale folk at se på. Ja, det kan jeg da også godt være, jeg skulle tjekke det ud i hvert fald. Ja, yeah. Men selvfølgelig alle de ting der kommer ned i beskrivelsen, altså, så håber jeg i hvert fald folk vil lære mig noget mere af det her. For det der, det har været en meget lærerig video for mig. Det er godt, super. Jamen jeg lærer dig også nogle ting her. Ja, ja, ja. Du giver mig information om nye ting jeg ikke vidste noget om. Ah! Ja, det er nok. Men altså, hvis der ikke er mere at snakke om, ved jeg ikke om du har noget andre i tankerne. Jeg vil måske sige til lytterne derude, at vi har brug for jer til at lave nogle videoer lidt i stil med det, vi laver. Så nogen, der sætter tankerne i gang med folk, nogen, der underviser folk. Gør det, gå i gang med det, lige nu. Lige nu. Simpelthen. Gør det lige nu. Og så er du garanteret, at du mindst får 2 subscribers. Eller 2 visninger. Totalt. Men altså, jeg vil sige i hvert fald, jeg vil også anbefale folk, de laver lidt mere læringsvideoer. Robin Kaj har lavet lidt. Og jeg kan også godt forstå og føle, at det kommer til at blive svært. Og problematikken er også måske, at folk, eller det, hvis børnene skulle lære at lave læringsvideoer, eller lave læringsvideoer generelt, det kan godt være lidt svært, når det ikke har oplevet så meget. Mm. Men en ting, jeg synes, folk burde gøre, eller børn og unge, og hvem man nu i en er, det er at prøve at lave en videoblog, hvor I kombinerer det med at sige, jamen i dag har jeg lært det og det og det, og så forklare det til os. Ja. Fordi det er noget, jeg havde lavet før i tiden, og det var noget, som folk virkelig havde haft lyst til at tænke, undskyld. Det er noget, som folk havde haft lyst til at tjekke ud. Så en ting, jeg personligt gerne ville se i videoblogs, det er, hvor man siger, jamen jeg har lært det her i dag, det er ret fedt faktisk. Og man kan jo også bruge papir, hvis det er. Hvis det endelig er, så optage sådan, det, at du sidder og skriver et eller andet på papir, eller tegner noget på papir, eller... Ja, det må man også. Eller prøve at se, om du kan blande et PowerPoint ind i. Jeg ved ikke, om det måske er noget, man kan bruge med XSplit eller et eller andet. Jo, det tror jeg godt, man kan. Ja. Altså, jeg kunne forestille mig, at man nogle børn eller unge, de ligesom lavede en PowerPoint-præsentation af et eller andet. Mm. Altså, det kunne jeg godt forestille mig. Altså om deres projekt, det er faktisk være sjovt. Altså hvis nu at man optog sig selv, mens man lavede en eller anden præsentation. Det kan godt være, at det, man måske er nervøs for det, men jeg tror faktisk, folk vil lære noget af det. Mm. Så lav nogle flere læringsvideoer. Så håber jeg i hvert fald, at I får mere lyst til at lave dem. Ellers, med de ord, så tror jeg også, at det er slut for i dag. Yeah. Og slut for den her gang. Og så vil jeg sige rigtig mange tak, du vil være med. Jamen jeg... Det har været en fornøjelse. Ja, i lige måde. Og ellers så vil jeg sige i hvert fald, tak fordi I har set med, alle jer derude. Og selvfølgelig, der kommer link ned i beskrivelsen til Tankeskud. Så jeg håber, I vil tjekke ham ud. Skal vi sige peace igen? Det kan vi godt. Du tæller ned. Ja. 3, 2, 1. Peace! Vi ses. Ses.
Hvis I vil se mere, så husk at abonnere og hvor er det vildt den her video.